Hej alle sammen og velkommen til denne video, hvor jeg i dag skal tage min IQ-test. Jeg blev simpelthen udfordret af IQ Miller, godt nok tilbage i 2018, til at tage den her IQ-test. Jeg er jo selvfølgelig den klogeste YouTuber, der findes på dansk YouTube, så det her det bliver jo bare med. Skal vi ikke lige hurtigt se, hvad det var, Anders han fik? 104, så han er normal. Og kæft en taber, man, han er kun normal. Ha! Jeg bliver jo højt begavet, når jeg får taget den her test. Bare vent. Mærk jeg mine ord. 130. Okay, hvis man kigger ind på Google, så skal jeg have mindst 111 for at være højere end gennemsnittet. Prøv at høre. Ingen problem, ved du, jeg tror faktisk, jeg bliver en af dem der. Ved du hvad? Vi går efter det der. Nå, jeg har fundet den her IQ-TI. Jeg aner ikke, hvad fuck det er. Det er lige meget. Den er certificeret. Det kan selvfølgelig alle jo skrive. Jeg kunne ikke finde den samme test, som Anders tog, fordi... jeg er faktisk dum. Tør jeg overhovedet til at teste den nu? Nej. Nej, jeg er ikke dum. Jeg fandt en, der er bedre, det var det, jeg gjorde. Nå, alt snak til side. Skal vi ikke bare hoppe ind i det? Start testen. Jeg er faktisk lidt bange. Hvad kommer efter? Okay, det er faktisk nemt. Jeg kan faktisk give en forklaring her. Hoho. Se, firkant, firkant, firkant. Cirkel, cirkel, cirkel. Trekant, trekant. Så må der være noget med en trekant her. Godt. Så er det jo den her, den her, den her. Men, firkant, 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 cirkel, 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 trekant, trekant, så må det jo være den. Nej, så den der, hvorfor peger jeg herop? Så må det jo være den her. Okay, nu bliver det straks sværere. Nej, vent nu lige lidt. Mørk, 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 lys, lys, lys. Så må det være mørk lys. Så er det jo... nå ja, fordi trekant her, cirkel her, så er det jo en firkant hernede. Så må det være den her, fordi de har en prik, og den har en prik, så er det jo den her. Okay, så skal vi jo bare finde den puslespillets ting, der passer til. Easy. Det er jo den her. Okay, det er i hvert fald den her form, vi skal have. Det vil sige, det er en af de her. Det er ikke den her, fordi den skulle have været der. Prøv at se, der er den i toppen. Der er den mod højre. Så må det være den her, fordi der mangler der. Okay, fuck mig. Okay, vi skal bare finde en, der går lige deroppe i toppen. Så det kan ikke være den. Det kan ikke være den. Det kan... det kan godt være den. Det kan ikke være den. Der. Nej, fordi den går helt derop, men det gør den ikke. Jamen, så er det jo den her. 100%. Jeg beklager, at jeg ikke kommer med mange jokes i den her video. Det er satme seriøst, det her. Hvis jeg ikke får mere end andre, så... jeg har en balkon. Altså, så kan I godt gætte, hvad jeg gør der. Okay, fuck. Den går den vej. Det er jo spejlvendt. Så er det jo den der. Big brain! Det er den der. Fordi... Det behøver jeg ikke engang at forklare. Man skal jo være klog for at forstå det her. Så jeg vil ikke kunne forklare det til jer. Det forstår jeg godt. Fordi... jeg ved, at der er nogen, der sidder og griner. Han ved jo ikke en skid. Jeg forstår det faktisk godt. Fordi prøv at se, det er ligesom et ur. Så fortsætter den bare videre. Det samme med det der. Så er det hver anden. Her er det hver første. Den her, det er hver tredje så. Det vil sige, den her den skal faktisk... derop, den her, den er jo lige efter, men så må det jo være den her. Big brain igen. Det er ikke godt at sige en IQ-test. Jeg skal lyde klog. Jeg ved det. I know this. Okay, hernede, der skal vi finde en med sådan en blå dimmer. Det har den der, den der. Godt, den starter der, den går videre der, men så må det være den der. Det er det. Prøv at høre, når jeg siger det her, så er det. Den starter i midten, den går mod venstre. Går den måske så mod højre, så kunne det jo godt være den der. Fordi det gør de jo her, venstre, højre, midt. Ja. Det må være den. Blablabla. Nu bliver det fandme svært. Hold op med det. Okay, der er to plusser. Der er to trekanter. Der er to pile. Men så kan det jo ikke være en pil, fordi så kommer der for mange af dem. Der kommer for mange tre. Det må være firkant. I don't know. Nej, ved du hvad? I do know. Det er bare den. Hvad fuck? Jeg skal lige tænke. Jeg skal rent faktisk tænke lige nu. Det kan ikke være dem der, fordi så er der for mange af dem. Kan det være, det er den der, fordi der mangler, at der også skal være to af dem? Så er der jo kun en af dem. Men det virker bare mærkeligt, at der er to af dem, og så to af dem, men de springer toeren over. Så må det være den. Hvad kommer efter? Okay, blå, blå til venstre, og så en blå til højre. Nu er der to til højre, og så en til venstre. To til højre, så må det være den til venstre. Så må det være... men så er der to top. To i bund, og så måske to i top igen. Så må det være en af de her to. Kan I følge med? Ej, selvfølgelig kan I ikke det. Det er mig, der skruer højst her. Det er den her eller den her? Kom nu, Christian. Tænk. Tænk. Jeg skal også nå ned og handle for helvede. Okay. Den har en hvid, og den har en hvid af dem der. Der er også... åh, den var lige der. Jeg troede kun, at det var den, der havde. Jeg så ikke lige det der. Fuck! Den er på højre, den er på venstre. Vil det så betyde... den har to til højre, der hvor den en til venstre. Den her, den har to til venstre, hvor det en til højre. Så må det være igen til højre hernede, der skal have to. Så må det være den der. Fuck, min hjerne, den blev bare splittet i atomer der. Oh my god. Hvilken dam er stærkest? Hvad fuck mener du? Altså, den der dam ser jo rimelig tyk ud. Men igen, den går jo den her vej. Jeg ved ikke, om det er stærkest. Jeg ved ikke, om det er selve størrelsen på dammen, eller om det er, når den er lige. Altså, af de her to, der vil jeg jo mene, det er det her, fordi det er jo næsten samme størrelse, hvis man kigger
du ved, hvad hedder den her form, der går nedad? Det er en cylinder, eller hvad? Nej, det er det jo ikke. Hold kæft, jeg er dum. Jamen, hvad? Jeg har virkelig lyst til at sige den der, fordi størrelsen bare... Ved du hvad, jeg siger bare den. Altså, selvfølgelig den. Okay, vi skal i hvert fald have en pil hernede. Ja. Selvfølgelig, det er jo det eneste, jeg kan vælge mellem. Altså, helt ærligt. Okay, den har i enden. Den er den har på venstre side. Den har ikke på venstre, den har heller ikke på venstre. Vend nu lige lidt. Det må være den der. Den har på venstre, eller hvad? Jamen, det kommer ind på, hvilken vej man ser. Jeg har bare lyst til at sige den der. Ved du, jeg tager min indskydelse. 1, 2, 3, 2, 4, 6, 5, 8. Her går der 2 til 1. Her går det 2, 2. Her går det 3. Måske skal man kigge de andre veje. Nej, vend nu lige lidt. 1, og så 3 mere. 1, og så 4 mere. Men nu er det jo 2. Jeg burde vide det her. Nu vil jeg vente. 1, 2, 3. Der er 3 ulige tal. Så er der 1, 2, 3, 4. 5 lige tal. Så har jeg lyst til at sige, at det er et ulige tal, så det kan blive lidt mere fordelt. Så må det jo enten være den der eller den der. Det kan ikke være 3, fordi det giver da ikke mening, at det her tal skal være mindre end de andre. Så må det være 9 eller 13. Jeg har lyst til at sige 13, fordi 9, det virker lidt mærkeligt, 5, 8 og så 9. Nej, men det kunne det jo egentlig godt være. Men det plejer jo at blive længere. Tallene plejer jo at gå højere op, når man... Jeg fatter jo ikke engang hat af, hvad det er, jeg forklarer mig selv. Ved du hvad, jeg tror det er 13. Fuck, mand, min hjerne. Jeg kan ikke mere. Men jeg skal have højere end Anders. Okay, 100 på, at det er det her. Fordi der har vi fire kanter, og der har vi så de her 6-5 kanter her. Men det er da en 6 kant. Nå nej, 6 kanterne er her, og så 4 kanter, og så 5. Godt. Det forstod jeg faktisk. Fordi jeg kan tælle kanter. Så er det jo den der. Nej, jo. Den har 5. Den har 5. Godt. De her, de har så mange streger, men... 1, 2, 3, 4, 5. Den har 5 streger, den har 3 streger, men så må det være 1 streg, fordi den minus er 2 hver gang. Det kan kun være den der. Okay, men den går bare... Ej, jeg troede bare lige, den foretager sådan 2, 4, men så begynder den der at flytte sig. Vent nu lige lidt. Den går 1 time frem hver gang. Eller hvad? Ja. Nej, 2 timer frem hver gang. Den her, hvad laver den? Hvad laver du? Hvad fuck laver du? Helt ærligt. What are you doing? Den går frem. En. Jeg føler, den går en time frem hver gang, eller er jeg bare fucking idiot? Nå, den er sgu da på... Der er klokken 1, der er klokken 3, og der er klokken 5. Men hvad så det her? Der er den på 2, og så på 4. Skal den så ned på 6? Men den her, den skal jo også med. Men den bliver ned i bunden hele tiden. Men så må det jo være den der, ved du hvad? Vi tager den. Åh, nej. Okay, okay. Det der, det kan jo hurtigt blive til et M, og så... Nej, det der, det kan hurtigt være W, det der, det er M. Altså alt efter, hvordan man laver den der kast der. Men... Z, det er jo... Sådan. Det lærte vi i folkeskolen, at det er et sæt. Kæft. Det ligner sådan en... Se. Det er sådan en fuglemund. Den skal ind mod sættet. Det kan ikke være den der. Fordi der, der skal den der jo være. Ifølge min hjerne, som snart eksploderer. Okay, tænk, tænk, tænk. Det kan heller ikke være den der, fordi M'et, se, der går den sådan den vej, det ved jeg ikke, jeg kan se. Og det skulle jo være ind mod det her stykke, men den... Den her, den spiser ind mod. Kan det være den her? Det kan det jo godt være, for den her, den går ind mod, ligesom den gør der. Men det der ende der, det er hernede. Så kan det ikke være den... Nej. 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 Det kan det ikke. Den der, den har ikke det der tegn der. Så det kan jo ikke være den. Den har også det der... Men så er det jo den der. Fordi det der tegn er også der. Jeg tager bare F. Okay, 2, 2, 2 er de der sort. 2, 2, 2, 2, 2, 2. Så må det jo være 2, der skal være i. Men der er også... Alle har også 2 herover. Okay. Fuck. Shit. Okay, der er en logisk forklaring. Fordi de her sort her, den er på venstre side, de er på højre. Det er det også der, det er det også her. Så kan det jo ikke være den der, eller den der. Så er vi nået så langt. De her, se, den der, den der, den der. De bliver i venstre hele tiden. Den her, den bliver i bunden hele tiden. Vil det sige, at den også skal være i bunden? Kan det så være den der, eller den der? Det kunne de jo sådan set godt være. Det kan jo... Altså, det er en af de her to, det er jeg overbevist om. Okay, den her, den er der. Den går så op. Skal den så hele vejen op, hvor den anden er nede? Det må det være. Så tager vi den. Okay. Moment of truth. Nu siger den ikke, at jeg skal til at betale for at få det her brand fremvist. Godt. Nu har de min e-mail. Vi sælger aldrig spam eller noget til din e-mail. Ja, det siger I jo. Nu er jeg bange. Får jeg mindre IQ, eller skal jeg betale for det? You did great. But how great did I do? Kom nu, internet. Jeg betaler for 300 internet. Det er hurtigere end det her. Come on. Come on. Hello? Det var da utroligt.
Jeg er stress. Nu må du snart gerne love det. Jeg er ved at blive sindssyg. Hvad? Er det en joke det her, eller hvad? Nu skal du følge trinene nedenfor for at få dit IQ-resultat. Hvad jeg sætter og ventet på ingenting. Oh my god. Det er godt tegn. Bah. Ved I hvad? Nej, jeg er fucking ligeglad med din 25% dag. Hvad var det nu lige, Anders han fik? Han fik 104. Godt. Så gør vi lige sådan her. Så åbner vi lige et Word-dokument. Det her dokument. Det er også certified. Jeg kan ikke stave til certified. Hallo? Sådan her. Hvad var det nu, Anders han fik? Det var 104. Godt. Jeg fik en IQ på 105. Godt. Certified papir på, at jeg fik 105. Godt. Tak fordi I så med alle sammen. Jeg håber, vi lige ned den her video. Jeg er en fucking taber. Jeg skulle måske have tjekket, at det kostede penge, inden jeg startede. Jeg beklager. Jamen, det var alt for denne gang, drenge og piger. Jeg håber virkelig, at videoen gav et godt grin. Selvom I ikke lige fik resultatet af min IQ. Jeg kan faktisk fortælle, no bullshit. Vil jeg lyve til jer? Selvfølgelig vil jeg ikke lyve til jer. Jeg har faktisk engang taget en IQ-test fra det, der hedder Illustreret Videnskab. Og der scorede jeg faktisk 135. Hånden på hjertet, jeg scorede 135 på den test. Det var sådan en test, hvor man både bliver testet sådan matematisk og hukommelse og alt det her. Det kan jeg selvfølgelig bare godt sidde og sige, I know. Men det gør jeg alt. Men ja, jeg håber i hvert fald, I er nødt at se med. Husk, at I kan følge min Facebook og Instagram, som står her i outroen. Og nede i beskrivelsen også. Husk at der også er to videoer her forneden, der viser en random video, I måske ikke har fået set, eller playlisten til andre tests, jeg har taget. Udover det, så er der selvfølgelig ikke andet at sige, at vi ses i min næste video.